Hallo og velkommen til. I dag skal vi spille Fortnite. Jeg havde regnet med, at jeg skulle have The Rock i dag. Det skal jeg åbenbart ikke, for han kommer først om 2 dage. Hvilket det er lidt ærgerligt. Så der må man lige vente. Det er meget spændende at få ham faktisk. Ej, kan man ikke have fået den der endnu? Og det går, det kan man nok godt om 2 dage. I guess. Okay. Nå, ja ja. Men man kan få dem her i dag, hvis man er interesseret i det. Sjovt koncept, at man, altså, jeg kan få nogle masker på hende der. Og det fungerer ligesom det der med tunafish i sidste sæson, hvor man fik man sådan nogle bøtter med maling. Her får du fjer. Med de fjer kan du så unlock nogle masker. Men udover det, så skal du også få unlock dem i første omgang, så skal du klare nogle quests. For eksempel her, der skal du spise 3 forskellige slags forest items. Her skal man slide i 8 sekunder. Her skal du complete daily challenges. Ude på klombo i 10 sekunder. Jamen bær. Damage? Ej, man skal ej, det er synd. Nå. Der må man 50 damage. Det er lige vant. Nå. Ja, ja. Og så kommer så et nyt PY. Hvor der er en ny Mythic Boss. Hvis man tager sig det. Der er en Mythic SMG. Hvilket det virker utrolig skægt. At det er en ting. De har vist nerfet alle SMG'er generelt. Hvilket er meget nice. Så de skader lidt mindre. De har ikke gjort det på Fire Raiden. Og så har de tilføjet Heavy Shotgun, har jeg kunnet se. Hvilket det er også meget nice, at det faktisk er en tredje shotgun. Men de har vist ændret den sådan, at den kun skyder ét skud. Altså den skyder alle shotguns, de skyder det der spread skud, hvor der er flere shells på en gang. De er sådan, at den skyder kun ét skud. Og så skal man så ramme præcis med den. Og så skader det sådan en del, hvis man så rammer dem i hovedet, I guess. Så det er sjovt nok idé. Det kan være, at jeg skal lige prøve den lidt. Selvom den er bedre end striker pumpen. Jeg tror det ikke, men måske. Så ja, det går jeg ikke lidt med et eller andet. Men det så finder jeg nok ud af det i løbet af videoen. Så lad os bare komme i gang. Sniper shotgun, der også er kommet, yes. Ja, det kunne jeg se. Perfect. Men den er god. Den skader 14 bokse væk, kan du ramme folk med den. Det kan noget, synes jeg. Og sådan 5-6 bokse væk, der skader den stadig 100 plus i hovedet. Okay, det synes jeg, der kan noget et eller andet sted. Ja. Fordi der mangler... Det er det også, men... Sådan er der, altså man kan sige... Hvis man skader over 100 plus, så på den range, der kunne du også gå ned og blive skadet 100 plus af en SMG. Hvis ikke mere. Det er true. Og så de har nerfed damage på alle SMG'er. Igen. Yep. Men det igen. Meget, det er 2 damage. Ja, yeah, det er ligesom om de ikke fatter, at altså, de kunne skrubbe, altså, de der tager lige 4 damage op igen, så bare skrue lidt for fire raten, så var det okay. Ja. Yeah. Men nej. Det var til sidst, der beholder de bare fire raten, men den skader 2. Den der Mythic SMG, den skader 33 ved hovedet close up og 22 body damage. Skyder den så hurtigere end normalt SMG? Nej, det er så hurtigt, men den reloader hurtigere. Okay. Det har de en god bedre landing end mig, det har de jo nok højst sandsynligt. Yeah. Snak lidt om det. Ved du hvad, jeg lander lige ude og kommer ind, tror jeg. Fuck, der er folk. Retreat! Ej, mate, der er 20 mand derinde. Lad være med at jagte mig, der ikke har noget våben. Så keder du dig virkelig. Og det var ikke engang den, det var autoshotgun. Okay. De er glade for navnet med C, den her, der chapter. Ja. Der er 5, jeg starter med C. Der er en af shotgun. Der er en shotgun. Fuck. Der er problemer. Det kan jeg se. Så ligesom om, så er jeg her igen. Jeg kan ikke ramme. Jeg har et våben. Hvor er det? Åh! Jeg er explorer lige her. Ja. Fuck. Okay, hvor er der? For nyt. Jeg tror også, der er mange af de steder, hvor man bare ikke kan bygge. Jeg tror også. Hej! Hej, sorry, don't mind me. Åh, fuck, der er den her! Aaaaah! Altså! Bro, hvordan rammer det ham, ikke? Der kommer en over os. Ja, jeg kommer en ace. Du kommer over til mig, jeg har lige 3 splashes. Ramte den 60. Ramte den anden 60, correct. Det er helt mærkeligt, at jeg kun er skud. Okay, 140. Han løber mere. Oh my god! Den er 1 HP. Jeg rammer ingenting. Sådan, tak! Wait, hvor er han for Spider-Man fra? What? Så er de begge to. Åh, de sidder inde. Yep. Ej, så... Så kører...
Holy shit, man. Oh, folk, de keder sig. Nej, hvad? Okay. Lad os da. Okay. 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 I har bare ikke været med, og så er I bare siddet derinde og wanket. Okay. De har købt kældsbrøds. Den der wall, den er også voldsom. Der er fire af de der pengeskab. Der er fire, hvad det hedder. I de der kister. Og så fire af de der henchmen-kister. Og så er der 8 af ammo-bokser derinde også. What the fuck? Det er kæmpe OP vault. Ja, det må man da sige. Jeg fik et kæld! Eller han er død nu. Han er et liv om over mig. Men jeg kommer. Altså, han er one shot. Nice. Jeg er på tavlen! se nu, det er pludselig svært. Der må du tage. Jeg prøver den nye shotgun. Okay. Nej, det er en grå, den nye shotgun, du havde. Den er grøn. Okay. Men den er ny. Den er nedad. Jeg kan ikke finde rundt i det sted her lige nu, kan jeg godt mærke. Lige nu gik ind. Det var bolden ikke åben. Oh. Han er kort, og med fik SMG. Nu er det også rigtigt. Ja, det kan vi også nu. Det er rigtigt. Jamen, der er sikkert også 20 mere derinde. Men, Har du egentlig chok? Nu er det her. Ja. Okay. Oh. Men hvad? Var det en okay? Jeg troede lige. Shotgun-skud. Ja, men så er det nok også i vault. Nogle af de der, men ja. Ja, der er en grenade launcher, hvis du vil. Jeg er irriterende ikke. Ja, men det er det som om nu, der er pludselig mange ting. Og der er også guld. Jeg skal ikke bruge medmest. Vi overlever. Guld? Nej, ikke sådan rigtigt. Jeg har mange 300, mand, altså. Fuck, der er meget jo. Det kan jeg jo slet ikke. Men altså, hvad fuck? Der kunne vi være de sørgelige personer, men vi skal lidt for langt, måske. Det er sjovt. Og så modsætning til andre, der har jeg også et liv. Jamen det er ligesom... det havde de ikke, tror jeg. Og hvor skummelerne med fik SMG, for jeg synes den er svær at holde nede, ikke det? Jamen de skrev... Som om den gerne vil opad. Jamen der skrev på Twitter, at fordi at den skader noget mere, altså, så folk går op, og det er så er der mere recoil på, så man skal... Man skal sikre længere ned. Åh, det har en sniper. Hvor mange mats har du, mate? Slap nu af. Så meget vil du heller ikke leve. Jeg vil gerne have de der mats. Vil jeg også. Bagel. Han er død. Han død. Nice. Han skulle fandme bare bygge. Der var ikke fuld mere Spider-Man, når man dræber folk. Det er nok meget godt. Ja, det skal ikke. Mangler du armor og walls? Jeg har 15. Ja tak. Nå ja, det er, der er kommet limit på dem også. Så du kan max holde 15. Hvorfor sker det med den shotgun? Det er my bad. Det skal selvfølgelig ikke dig, men altså. Har du rockets? Ja, bare roligt, jeg kan godt finde ud af at administrere dem. Ja. 4. Tak. 50. Sniper shotgun. Crack. Altså, hvad fuck er det her? Nice. Hvad fuck? Ja. Ja, jeg skal lidt i zonen nu. Jeg har ikke spejlet mig. Død. Er der noget hvidhigning, eller ekstra? Han har kun sådan en gørselen, men den er ude i zonen, så det får vi ikke så meget af. To. Cracker en. Det er så to, der er nogen. Hvor der? Cracker to. En lidt vild. Der er en. Nok. Ja. Den står bag den der. Han er også slow på alle. Han er et lidt. Nice. Kubi. Ja, okay, den er faktisk... Jeg kan faktisk bedre lige normalt SMG. Ja, det gør ikke det. Det kan jeg faktisk. Fordi hold kæft, den skyder meget opad. Og den gør... Der går den reloaden en lille smule hurtigere. Den gør... En damage mere end guld, eller hvad? Men hvordan havde ham her også... Ham her andet også med big SMG? Jamen, han kan smide i telt, jo. Nå, ja, det er rigtigt. Nice! Hvad er der foregår? Jeg ved det ikke. Jeg kan godt lide det. På den måde. Der er flere. Ja, det er lortskødet her. Der er vi lidt fanget. Crack! Jeg spiser lige noget pizza. Det er en god idé. Du kan godt spise. Ja. Der var lige... Så det er... Jeg har noget med det. Okay, jeg fik noget af ham der. Åh,
Værsgo. Okay. Det har jeg ikke lige set. Jeg tænker bare lige, vi skal ud her. Og der er en der på den anden. Ja, det, sådan er det. Der er også en der. Stam. Og nu pen. Det er en. Den er jo godt. Ah! Hvad sker der? Ja. Det er et meget godt spørgsmål. Ja, der sidder også en deroppe. Ja, ja, ja. Oh, der er ham der. Der er ham der. Musikken hjælper heller ikke. Jeg er så lige gået bare en lille bitte smule væk. Der er sket, der er sket meget. Jeg har 2 minis. Ja. Jeg har lige en boss, der jagter mig. Nå, det er også cykel nok. Åh, den er så. Crack. Gal, den er bedst, den her jo. Nej. Sejleren, nej. Nej. Not the time. Og så det er dårligt bait. Ej, det er disrespectful, det der, synes jeg. Fucking beast. Yeah. Ja, jeg brugte det som base, og så kom zonen, og jeg tænkte, du var råd, så tog jeg en EV mod Gunner, og det bliver. Ja. Nej, det skal man ikke. Jeg skal også lige skifte maske, for jeg har jo ikke klaret ting. Nej, jeg mangler. Nej, jeg har ikke nok 4. Med til at kunne se alle nu, eller hvad? Der er nogle stykker dernede. Down me go. Det gjorde dyrene der. Ja, dem må de gerne fikse igen. Det er det buggede sgu lidt. Det er perfekt. Det er Gunnar, det er Gunnar. Han er cracked. Gunnar cracked. Kom her, Gunnar. Baser en. Død. En. Der er stadig en over syd bag sten, og så er der nogen over nordøst. Det er der bygninger der. Jamen, hej. Velkommen til. Nå, der er din guldlæsning lige derfor. Du vil komme på her. Nå, ja, det er rigtigt. Okay, prøv at lade den. Okay. Den ender deroppe. Ja, det er noget mere, faktisk. Jeg kan godt waste af de alle vores skud. Men jeg tror, det er dobbelt så meget, den røg op. Ja, tak. Du må godt få den der Gunner. Det er lige dig. Ja, det er faktisk. Ja. Det er faktisk jeg mystisk. Jeg har 2 business. Så er det bare noget til morgen. Jeg har 3 floppers. Så spørgsmålet er, skal man gennem wallkortet? Hej. Ham så du ikke. Er han fucking min? Nej, det gør det i hvert fald ikke. Hvorfor? Sad jeg sad lige herinde. Jamen, altså, nej, selvfølgelig tjekker jeg da ikke sådan noget. Og det er et semi-voldsomt sted. Det er noget derfor. De patter. Yeah. Bare lad den her ned og så bimpe den. Lol, du sagde patter. Den er her på bjerget. Er det nu, man lige skal man have den overstået, den der challenge med at skade Claus? Er det nu? Kan jeg ramme herfra? Okay. Åh. Oh. Og du er helt muted, okay. Jeg har det så ret dårligt med at gøre det her. Det er også. Man kommer nok også til at gå. Åh, der er en smadret træ. Jeg er smadret træ også. Super, yep. Jeg har den ikke. Er det bare YOLO med Spider-Man ned på boksen på dem? Men jeg vil simpelthen ikke ramme med noget ild. Ja, det kan du også. Ja, jeg er rigtig sjovt først. Ja. Lidt som om, at der er ikke. What? Der, jeg tænker, hvor du bare ud. Jamen, jeg kan også se det. Jeg er nok en med ild. Han hopper også. Jep, super. Så er der en tilbage. Han er nok også deroppe, eller hvad? Ja. Han spejler mig deroppe. Han er ramt for lidt skjold. Åh, snipe. Nej, pam. Wee. Åh, fuck. Han er cracket. Han er sniped. Let's go. Den er bedst, den her shotgun. Den er jeg så stor fan af. Den gør i hvert fald kæmpe ondt på lang afstand. Det er godt nemlig, og den, altså det er godt, hvis man er ind i boks, så kan den godt være farlig, hvis man ikke rammer den der ene skud der. Men altså, det er derfor, du har en SMG med. Det er rigtigt.
Den lå. Et HP. Åh, jeg havde ikke... jeg havde ikke skudt min SP. Åh, 96. Åh. Man skal slide 300 meter, det er også en challenge. Man skulle også slide 8 sekunder ud i en. Det kunne man lige gøre der. Wait, skulle man det? Ja. Det er jo godt. Åh, Kobe! Galen, Kobe. Hvor er den ene nede af mig, hej? Ja. Jeg ved. Åh, mig, han kunne ikke bygge. Jamen, det er det, jeg også det. Jeg fucker ham før. Han launcher ham, ja. I er væk fra sin ven i hvert fald. Det skal han ikke være en del af. Har du nogle rockets, jeg kan bruge med din ven her? Ja, det havde han i hvert fald. Nice. Han er kanin. Han er fucking. Du sendte mod i zonen med bilen. Ah, den tigger ikke så meget. Så, nu skal du gå sådan... Ej, vi er med bilen, der er skadet. Nå. Ej, det er jo ikke. Nå, altså... sådan en type. Yep. Ah, det er klart. Jeg spørger mig op på dem. Nå, okay. Prøv at jeg... det var ikke godt. Ja. Nah, det er ligesom om, at det var ikke din smarteste plan nogensinde. Der er en gris, den faldt over en kantsten. Hvad er det, den laver? Sådan, skal du have den der nummer 5 eller sådan? Jeg har en. Prøv at der er flere skud i den der, eller hvad? Der er flere skud i, så tager jeg den. Altså, to rockets. Jeg kan ikke holde flere. De har sat et launchpad for os. En eller anden, som er nogen dem, der var noget før dem der, tror jeg. Sku service. De fejler der. De patter. Så er du patter igen. Lol. Du skyder efter den. En kylling. Ja, den er også pisse farlig, har jeg hørt. Han er ramt. Han døde! Jeg fik en med full limit. Det er fedt. Hvorfor stopper den? Han er, du har ham der nok første gang også. Jeg skal bare lige tage mig så. Dang it. Og jeg skal lige have en anden mask på. Det kan så vinder vi. Yes. Det kan man. Ej, jeg kan ikke få de søde, fordi der skal jeg klare flere daily quests. Det er lidt træls. Den er grim. Skal jeg ikke have. Den ser mærkeligt ud, den der. Der vil du hvad? Ej, den koster 20. Nej. Det er fandme sad. Nå, så de koster... Ah, på den måde. Okay. Den er sikkert rigtig flot, den her. Holy shit. Og jeg equipede den ikke, eller hvad? Nej. Det var lige den eneste, jeg unlockede, som jeg har råd til. Det var et job. Kæft, den er flot, det mener du. Det er toxic sagt, det der. Nej, ikke den vej. Prøv, stop. Jeg kommer nu. Ja, men jeg er lige i gang med noget vigtigt her. Prøv du at få en frø med noget i morgen? Ja, nej, det fungerede ikke. Jeg tror, det er nemmere, at jeg tager med. Oh, fuck. No. Ja, yeah, så er der skal du læse her. Ja, men altså, jeg nåede engang at komme ud af det. Okay. Under dig, eller hvad? Ja, under. Nej, ikke det. Kører dem lidt rundt, eller så? For fanden! What? Okay! Hvordan? Nej, jeg kan ikke putte den. Nå, har de fikset det? Jeg kan godt putte min SMG ind. Så jeg tror ikke. Okay. Upgrades. Det er der. De går nu. Jeg har du armor rules? Ja. Jeg tror, den der er den her. Enjoy. Så bare er det fint. Yep. Har den armor rules med, hvis det er? Ja. En launcher. Han kom igen. Jeg smidte den der gode kaffe. En nice. Nej, jeg spiser bare noget pizza.
Ja, altså, mit inventory, det var totalt fucked up. Fucked up. Er du god med den der? Eller, eller? Ja, ja, jeg er. Jeg fik lige den bedste vinkel den over. Har de... Wait, er det Spider-Man? Ja, ah, den ene er mig. Ja, en på mig. Ja, okay. Bare Spider-Man væk, hvis det er. Ah, så laver han tag der. 70 på ham den ene. Åh, hvor den rammer. Åh, oh, okay. Ej, jeg er død. Jo, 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 han må nok. Jeg skal også lige se. Det er mit kill. Jeg skal ned og first ham der, jeg ved godt. Han er lige oven. Jeg skal lige have det kill der. Det er mit kill. Her er jeg allerede. Men der er to på mig, what? Men der er lidt fest. Der, det er den nyt hold. Jeg sidder inde i en box. Der kommer der også snades. Altså, what? Hey. Hvad er jeg ikke? Jeg kører lige der. Okay. Kan I bare prøve at spejle mig væk? Jeg bliver primet. Cracker den ene. Jeg gamle solo'en, da de stop. Cracker begge to. Cracker begge to. Cracker begge to. Ja. Jeg batter her. Er det fint? Jeg er 50 HP. Der er nok luften her. Ah nej, belief. Oh, han er 1 HP ham her. Jamen, det er ham solo'en. Ah, men ikke. Ja, okay. Den anden har lov. Nok en ene. Nok en ene. Ja, nok en ene. Der er 2 tilbage. Han chopper det hele, men han... Ja, good. Han er på mig den ene, sådan semi. Ja, jeg kommer. Og så den anden, han er taget langt væk, ham solo. Han død. Nice. Og lige har en sniper. Det har du vel også. Ja. Oh, den sniper. Ja, det er, altså det er næsten bedre sniper. Det tror jeg, de skader lige meget. Det, næsten. Crack. 60 ud. God sniper. Sniper! Oh, fuck. Lidt ærgerligt, om man misser det ene skud, der man lige har. Yep. Sniper! Det, altså, jeg tror, det er sådan en... Et våben, der er ikke nemt at gøre, men jeg tror godt, man kan vinde bare med det våben, for den kan sådan lidt det hele. Yep. Det må vi tage en anden. Det må vi tage en anden dag. Jeg tror, det er mindre skuffet end en Klaus Ludo i hvert fald.